du kigge? Jeg er næsten færdig, ikke? Lige et øjeblik mere. Lige lad den stå lidt. Lige vent lidt. Jeg er næsten færdig. Skal du kigge? Må du filme dine pølser, eller? Og du har kommet remoulade op på din tallerken? Ja. Jamen, jeg vil hellere filme dig. Jeg vil hellere filme dig. Vi er ved at være færdige. Skal vi mærke på den? Så lægger du den over på din tallerken. Du må på gaflen. Ja. Ej, Louise, vi skal lige vente. Du skal lige have den anden pølse også. Nej, du skal have pølsen over på tallerkenen. Og så tage gaflen ud. Tag gaflen. Og så tage den anden pølse. Du skal også tage den anden pølse. Sådan. Så slukker mor her. Og så må du bære tallerkenen over, hvor du skal sidde og spise. Over til bordet. Og så må du tage den over til bordet. Så tager du gaflen. Skal mor hjælpe dig med at skære den ud?